Hvorfor har nogle virksomheder kunder, mens andre har fans? Som ekspert i kundeoplevelser i over 20 år vil jeg undersøge, hvad der skal til, for at en kunde bliver mere end blot en kunde, men en fan, der besøger virksomheden igen og igen. Jeg vidste ikke, da jeg startede, men jeg fandt svaret. Du har måske tidligere lært, at du skal give kunderne mere, end de forventer. Det lille ekstra eller gå den ekstra mil. Men er det så enkelt? Absolut ikke. Der skal meget mere til. Det er meget mere kompliceret end det. For kunder er ikke rationelle. 95% af kundernes beslutninger, de træffes ubevidst. Og det er kundernes underbevidsthed, det er deres følelser, der afgør, hvor de vælger at være kunde, og om de kommer igen. Uanset hvilken branche og virksomhed du arbejder i. Så vejen til superfans, det går via kundernes underbevidsthed. Og det er skræmmende logisk, når først du ved det. De virksomheder, der har forstået det, de har en salgsvækst, der overstiger konkurrenternes med 85%. Og det er blandt andet virksomheder som Disney og Apple. Det er en viden, som førende eksperter på området har blåstemplet, og som kan anvendes i alle typer af virksomheder og i alle brancher. Det er faktisk ret enkelt. Det er ikke, hvad du sælger, der giver dig loyale kunder. Det er, hvordan du sælger. Altså, hvordan du bruger tiden sammen med kunderne. Og her oplever vi, at 90% af alle virksomheder, de bruger tiden forkert. Derfor sidder 59% af de tilfredse kunder lige nu og overvejer, om de skal ringe til konkurrenten. Kunne du tænke dig at vide noget mere, så kan du booke et foredrag eller en workshop direkte hos mig. Du kan også købe bogen Kundeloyalitet fra kunder til superfans på vores hjemmeside.